Super News, god aften. Netop nu er GoGo City store diamant blevet stjålet af en ukendt person. Det er op til politiet at klare sagen. Og sådan her ser diamanten. Og det her, det er en hurtig dag om vejret. I dag får vi tordenvejr, lidt brag og lidt af vejr. Det jeg skal fortælle jer i dag, det er, I kan se lidt mod syd, der kommer der en... Nej, pis. Nu røg signalet. Nej, nu røg signalet jo. Pis, signalet røg. Nej, nu røg det fucking signal igen. Hov, der røg signalet. Hovsa, der røg signalet vist. Nå, jeg er ligeglad. Jeg skal bare sove. Mine scanninger fra tv'et var ikke korrekte. Fjernsynssand. Hvorfor virker du ikke? Og nu er vi tilbage med nyhederne. Jubi, mere TV! Jubi, TV kom tilbage. Mor, se, TV kom tilbage. Yeah, baby, signalet er tilbage! TV-signalet er tilbage. Men det har jeg ikke brug for jeg skal sove. Brrr, bup, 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 bup. Signal fundet. Ja, fjernsynssand, du virker igen. Jeg tager den i grøn TV. Døj! Hey, du ved godt, TV er tilbage, ikke? Hold så din kæft! Døj! Det var så alt, vi havde for denne gang. Her er Dr. Monkey 10. Men næste gang, så kan være, at vi viser flere GoGo's videoer. Det var nyhederne for i dag. Vi håber, vi kunne lide det.